Hej, mit navn er Niels. Jeg kommer fra et firma, der hedder The Yes Company. Hej, jeg hedder Christian. Jeg kommer fra et firma, der hedder Levende Løsninger. Vi glæder os til at møde jer i Assens den 23. maj. Vi skal med ned og hjælpe med til jeres projekt omkring afbureaukratisering og forenkling. Ja. Den første dag, vi skal være sammen, den 23. maj, der vil vi have fokus på både at få samlet op på de tanker, I allerede har gjort omkring forenkling og afbureaukratisering, og så går dagen ellers ud på at finde så mange nye forslag, vi kan, så vi har rigtig mange forslag at arbejde med. Den efterfølgende dag, der kommer vi til at sætte fokus på nogle af de forslag, som er spændende måske, men som kan være lidt mere problematiske. Og der skal vi arbejde kreativt med at udvikle idéer og udvikle koncepter og nye løsninger. Og der vil vi med vores teknikker få jer til at komme ud på den kreative banehalvdel. De forslag til forenkling og afbureaukratisering, I kommer med, de kan både have karakteren af, at det er måske meget lige til konkret. Det her, det burde vi bare gøre eller være med at gøre. Men det er også fint, hvis I kommer med forslag, hvor I tænker, jeg har ikke helt tænkt det igennem også, det er måske lidt komplekst, men måske skulle vi kigge i den her retning. Måske kunne det være en idé. Så der kan altså både være nogle af dem, vi synes er sikre, men der kan også være nogle af moskéerne, I tager med. Og så er det også meget vigtigt, at I også går hjem og taler med nogle af jeres kollegaer, så I får hjælp til at komme med input, så I har så mange input som muligt, når I kommer på den første dag. Hvis I er i tvivl om noget, så kan I kontakte den styregruppe, der er på projektet, og de vil være behjælpelige med at vejlede og give råd og idéer, så fortvivl ikke. Ellers kig på vedhæftet PDF, der står alt, vi skal gøre, inden vi ses til mødet den 23. maj. Vi glæder os til at møde jer. Ja, farvel og tak.